kampen her i dag skal vi have uddelt de blomster til HOIK's nummer 9, Søren Andreasen, for 50 spillede kampe. Giv en rigtig, rigtig stor hånd til Søren. Hold da kæft! Prøv at se alt røgen! Og så tager vi HOIK's startopstilling. Med nummer 25, Jonas Dakir, Venner Transport. Nummer 3, Christian Linemark, nummer 7, Oliver Niels Køben. Nummer 9, Søren Andreasen, Venner Transport. Nummer 12, Marius Jacobsen, Teknikon. Nummer 13, Frederik Ditz, Sparkassen Danmark. Nummer 17, Center Hylton, Ejerholdet. Nummer 18, Søgaard, Halsbussen. Nummer 22, Martin Guldal, ES-gruppen. Nummer 26, Theo Kim, Langerbiler. Og nummer 27, Lukas Klitten, Tandlægehuset i Aarhus. På bænken har HOIK med nummer 1, Andreas Søndergaard, Nyman Teknik. Med nummer 4, Oliver Dorf, Sparkassen Danmark. Med nummer 5, Mikkel Kennegaard, Media. Med nummer 11, Runa Hauge, Sure Undervognsbehandling Viborg. Med nummer 15, Gustav Bjerge, DS-gruppen. Med nummer 23, Marco Brun, Sparkassen Danmark. Med nummer 29, Mathias Hård, Woodstep. Med nummer 41, Hjalte Dahl, Eurowind Energy. Og med nummer 47, August Bryl, Eurowind Energy. Træner for HOIK er Jens Jessing, som assisteres af Emil Antonsen, af Mads Kjær, af Lasse Vangsø og keeper-træner Martin S. Jensen. Alle i trænerteamet er sponsoreret af BD Consult. Og som sædvanligt har vi dagens nøglespiller, som er Himmerland, Låse og Sikring. Rigtig god kamp til jer alle sammen. Tak, mand. Nu kender vi sikkert et rum lidt mere. Så nu vi kommer fra bænken over. Hold da op, så mange. Det er min. Det lader vi lige. Det er jo ikke vigtigt, det glemmer jeg aldrig. Fuck, det er en vild kamp. Den her kommer jeg aldrig til at glemme, tror jeg. Det lyder sgu da som om, der er ild i taget, mand.